Fødevareminister Henrik Høegh, hvad gør regeringen for at fremme ressourcekredsløbet, så at næringsstofferne kan føres tilbage til landbruget fra byerne? Ja, når vi ser på fødevarekæden, så er vi jo i øjeblikket meget optaget af at begrænse madspild og dermed biomasse, ressourcespild og spild af næringsstoffer. Og i det omfang, at vi kan få samlet det sammen for nogle rimelige omkostninger, det viser sig, at der er nogle steder i fødevarekæden, hvor man godt kan samle, især i detailkæderne, kan samle madspild og gammel mad sammen. Så er vi selvfølgelig interesseret i at få det i vores biomasseproduktion. Så kan vi i hvert fald udnytte det til energi, og dermed udnytte næringsstofferne også. Når landbruget nu er så interesseret i at få den grønne affaldsfraktion på husholdningerne, altså biomassefraktionen, handler det så om, at landbruget gerne vil have tilført kulstof til deres biogasproduktion, og dermed også kan få nogle flere dyr ude i besætningerne? Altså umiddelbart så er biogas jo en meget, meget klimavenlig energiform. Altså når man afgasser, så får man også samtidig en masse metangasser, som man får udnyttet. Så det er en meget klimavenlig form for energiproduktion. Og vores primære formål, det er selvfølgelig at få udnyttet husdyrgødningen til energi. De booster, vi så kan finde i den anledning, det kan være biomasse fra byerne, det kan være biomasse fra fødevarekæden, det kan være biomasse fra industrivirksomheder. Det er vi selvfølgelig interesseret i, det som kan højne den bakteriologiske virksomhed. Og det er et spørgsmål om omkostninger, hvilke af de øvrige biomasseressourcer, der kan komme i et biogasanlæg. Men giver bioforgasningen mulighed for at få flere dyr ude i besætningerne? Og det er vel heller ikke så skidt? Nej, jeg vil hellere sige det sådan, at bioforgasningen giver jo en mulighed for at leve op til nogle af de meget, meget skrappe krav for vandmiljø, så der er en række landmænd, også i de sårbare områder, der så vil få mulighed for at fastholde en dyreproduktion. Fordi når man afgasser gylden, så reducerer man samtidig kvælstofudvaskningen. Der er jo en stor problemstilling omkring fosfor. Er fosfor det en begrænset ressource i Danmark? Ja, der er ingen tvivl om andet, at prisen på fosfor kan kun gå opad. De nærmeste udvindingssteder i forhold til Danmark, det er Marokko og det er Kolahalvøen, og der er absolut begrænsede ressourcer, så vi vil være meget interesseret i det arbejde, der foregår i øjeblikket, udviklingsarbejde, om man kan udvinde fosforen fra aske fra afbrændt biomasse. Jeg er helt sikker på, at lige så hurtigt den teknologi er på plads, så vil det også være en indtjeningskilde for affaldssektoren at kunne sælge den her fosfor og levere den til fødevareproduktion igen. Er det ikke også rigtigt, at vi får en masse fosfor med alt